Jeg har kørt til Aarhus i dag. Det var en virkelig lang tur, fordi der desværre skete et uheld på motorvejen. Men jeg er her nu. Det skulle have været for noget tid siden. I dag tager vi jer igennem en armtræning. Det er ikke noget, jeg normalt gør. Jeg tror måske mange har hørt, at vi kører meget sådan noget triceps ryg sammen, biceps bryst, men det bliver sgu en full arm day. Og det er selvfølgelig fordi, jeg ved ikke, om man kan se mig nu. Det er mit split, der er vigtigst. Det er min fysik, der er vigtigst. Så det er mig, der har lagt lidt programmet for i dag. Og det er også derfor, vi træner arme, fordi mine arme, de er fandme bagud. Og det er selvfølgelig også triceps. Jeg synes selv, der er mest bagud, så derfor starter vi også med triceps. Triceps for mig også, det er, at når man har lange arme, så kan man sige, så er der også en større ramme, der skal fyldes ud. Jeg ved godt, det er måske lidt upopulært, men jeg synes ikke, man behøver at træne i særlig mange år, før man begynder at fokusere på weak points. Synes du det? Det synes jeg faktisk ikke, fordi jeg har det sådan rigtig meget. Det der er i henhold til, man kan sige fysikmæssigt, det er det individuelle. Altså, jeg håber et eller andet sted, at mange træner for sig selv, og så har du også din egen ret til at sige, hvad det er, du synes, din fysik mangler. Om det er korrekt eller ej, det kan du selvfølgelig betale nogen for at vurdere for dig, men i sidste ende, det er din krop. Og så at du går ind og kigger på, hvad du synes, din krop mangler, og så dertil tillægger din træning, eller omrokerer din træning, for at du kommer mere hen mod det, du gerne vil. Det er fair. Og det skal ingen prøve at tage fra dig med at sige, at det er for tidligt eller for sent. Jamen som første øvelse, så kører vi en... nogen kalder... Pas på, hvad du kalder den. Ja, det ved jeg. Nogen kalder den shy extension, andre... hvad kalder du den? Forkortet langhoved af triceps. Jeg tror, det er der, vi ligger. Ja. Så det er, når vi laver mere den her bevægelse. Men mange vil nok tænke, hvordan varmer man så op til sådan en træning? Fordi nu starter vi jo med en etledes bevægelse til tricepsen. Og man kan sige, normalt set, hvis du laver squat, bænk eller dødløft, så kræver det ret meget opvarmning. Hvordan vil du så sådan opvarme til sådan en træning? Jeg tror, det vi alle sammen er kommet lidt frem til, er, at vi bare varmer op sådan lidt mere specifikt. Så den øvelse, vi skal til at lave nu, der laver vi nogle sæt, hvor vi måske ikke arbejder ved den samme intensitet. Men det der også er for mig, fordi jeg ser min krop som værende lidt skrøbeligt, det ved jeg godt, det er ikke det normale take. Men det der er i den her øvelse, er, at vi også inkorporerer en del ekstern rotation for at komme ud mod den her forkortede del af vores lange hoved. Så for mig, der kan jeg godt lide at lave lidt ekstern rotationsarbejde inden, altså for helvede lige ekstern rotation, og så måske indad rotation efter og sådan nogle ting. Det ser pisse dumt ud, men for mig så føler jeg, det gør mig lige de der få procent ekstra klar. Det ved jeg ikke lige, hvad tænker du i henhold til sådan, måske de der lidt mere øvelsesspecifikke, og så gå lidt ud over det? Jamen helt sikkert. Jeg føler meget, det også... jeg kan godt lide at autoregulere det. Så hvis jeg føler, at der er nogle dage, hvor mine led de er lidt mere sådan stive i det, eller hvad man siger, hvor jeg føler, at der er større behov, så kan jeg godt finde på at stå og gøre noget med en elastik. Men generelt set, så er det ikke tit, jeg oplever det, fordi man kan sige, at min træning den er også tilrettelagt efter, hvad kan jeg restituere fra. Så jeg ved godt, hvad jeg kan restituere fra, så oftest behøver jeg ikke at gøre særlig meget for at føle, at jeg er klar til at lave det, jeg skal. Så det bliver også bare oftest måske et par sæt med lidt lettere vægt på den øvelse, jeg skal lave, og så er jeg bare klar til at gå i gang. Jeg kan godt starte. Det er fandme svært at drikke kaffe, mens det er, man træner, eller skal til at træne. Det skider jeg på. Det er svært. Det får du ikke lov til at sige noget til. Det er bare svært, og så det er det faktum, der står. Når man siger scapular plan, så er der noget, der ringer op i folks hoveder. Og det er oftest forkert, fordi de tænker sådan, 30 grader, det er forkert. Scapular plan, det er meget individuelt. Og sådan som det er, jeg kan lide at sige til folk, at de skal finde det. Vi starter bare direkte sådan her, og så går vi ud i så meget ekstern rotation, vi nu kan få. Sådan, så når vi så et punkt, hvor vi sådan siger, det kan vi ikke mere. Det kan godt være, at du også skal gøre det, fordi du har meget mere, end jeg har. Så jeg kan komme helt herud? Det kan jeg ikke. Min krop, den er ikke bygget godt. Okay, og så når vi kommer herud, så har vi lidt restriktion, vi lige kan nå at hente. Det vil så være mit scapular plan. Men igen, det er meget mere ud mod, altså direkte frontal end middag. Fordi som sagt, han har lidt mere ekstern rotation, jeg har. Og sådan er vi jo forskellige. Og derfor er 30 grader ikke rigtigt. Jeg står herover og judger hårdt, mens han kører. Lidt egoløft måske, den ved. Det er 2. Lige til den tunge side. For ham. Det er svært at admit. Den er også meget tung i forlængelse. Okay. Det kan godt være, når du kommer herud. Den føles okay, men det er bare det første stykke her. Det er fucking svært at komme over. Jeg har lige stået og snakket lort, så hvis jeg ikke kan tage det der, så er det fandme pinligt. Nice. Det er også første gang, jeg prøver den, så jeg skal lige vende mig til den med. Men jeg synes faktisk, den føles meget nice. Det er fandme pinligt, hvis jeg ikke kan få det nu.
Og en mere, kom nu. Og tryk. Kom nu. Og den sidste. Og det, der også er vigtigt, når man kører en side i gang, det er, at vi husker, at vi har lidt pause mellem siderne. Jeg ved, der er mange, der godt kan lide at bare springe fra den ene side til den anden, og så holde lidt længere pause derimellem. Men det, vi skal tænke på, selvom vi kun kører en side, så bliver den anden side altså også fatigued. Kom så! Det er nemt, det der. 5 til, 6 til, 7 til. Kom så. 4 til, 8 til. Ej, undskyld. Der er 1 til, 1. Nå, undskyld. Jeg træner Maria her. Jeg vil sige, mange gange på den første øvelse, så kan jeg godt lide at bare lige holde måske en enkelt i tanken. Nu ved jeg godt, i dag får jeg nok presset lidt længere. Men så på mit sidste sæt, der kan jeg næsten altid. Men under alle omstændigheder, det giver det ret i. Ja. Men ikke i dag. Ikke i dag. Og jo, det var selvfølgelig Ria 3, jeg havde derovre. Jeg kan ikke finde at presse mig selv. Og inden der er lige nogen, der spørger. Fordi det får jeg tit. Jeg bruger de her sort nu, fordi igen, min krop er skrøbelig. Om det direkte virker eller ej, det ved jeg ikke. Det giver mig fornemmelse af, at min albuer er lidt varmere, som giver mig lidt mere sikkerhed og lidt mere, hvad kan man sige, en fornemmelse af, at jeg har lidt mere plads til at presse mig selv, fordi jeg ikke skal tænke på, at de falder fra hinanden hjem lidt. Og tryk. Og igen. Ja, tak. Og eksplosivt. Ja, tak. Kom nu. Og tryk. Hele vejen. Der er mere. Kom nu. Der er to mere. Kom nu. Tryk. Og en sidste. Og tryk. Hele vejen. Og vi tager 2 sæt hver, altså som svarende til 2 sæt på hver arm, så det giver helt mening. Og det der ligesom af det er, at man ikke behøves at køre 2 sæt på alle øvelser. Det er blevet lidt en doktrin, hvad kalder man det? Ej, det er et forkert ord. Det er blevet lidt sådan en ting, man skal. Altså, man skal køre 2 sæt på alt. Ja. 2 sæt til fælger. En gang var der 3, nu er det 2. Ja, nu 2. Og det er fint, altså. Det kan man sagtens. Jeg vil sige, der er nogle øvelser af sådan en ren kærlighed. Jeg kører 3, og det ved jeg godt, det er fuldstændig ikke i orden. Og nogle ting, hvor jeg tænker, det bliver jeg faktisk nødt til at køre, og det ved jeg godt, der er ikke nogen øvelser, man bliver nødt til at køre. Men jeg har nogle mennesker, jeg føler, der er nødvendigt for mig at køre. Og dertil, så kører jeg måske bare 1 sæt, fordi jeg hader øvelsen. Ja, det lige giver mening. Det man også skal tænke på med volumen og sæt, altså der vil altid være en diminishing return, det vil sige, jo mere du laver, jo mindre vil du få ud af hver enkelt sæt. Og jeg tror, det er derfor, at 2 sæt er blevet meget populært, fordi det, man sådan ser i studier og sådan noget, det er, at de første sæt, det vil være det mest stimulerende. Kommer vi over det, så stimulerer det også en del, men ikke lige så meget. Og så bliver den her stimuli mindre og mindre, og på et tidspunkt, så kan det være, at du får så meget fatigue, eller akkumulerer så meget fatigue, at det går den anden vej, men det er også igen meget individuelt, hvornår det sker. Og det han lige kom ind på der, det er nok min største pet peeve i alt i træningsindustrien. Det er, hvor lidt folk forstår, hvor ikke lineær sammenhæng er fra sæt til sæt. Det er det, folk ikke lige helt forstår. Hvis folk forstod den, hvis folk fik den ind i hovedet, så vil generel træning på tværs, det man lærer fra sig, og det man ser i centrene, det vil være meget anderledes. Fordi det er virkelig signifikant. Altså, det er virkelig ikke et lineært forhold, der går fra sæt til sæt. Og det vil fandme være rart, hvis folk forstod det. Ja. Ej, nu lyder jeg virkelig sur. Det er jeg ikke, men det er en af de... Det er vigtigt, når man hører de der videoer med det, hvor folk siger, du skal lave så mange sæt her. Altså, det er meget unuanceret, vil jeg sige. Det er i hvert fald meget vigtigt at forstå, at fra første sæt til andet sæt, det er virkelig ikke særlig lineært. Det er ikke fordi, at hvis du laver 1 sæt til, så har du fordoblet det, du har fået ud af din træning. Og det er ikke sådan, det hedder. Altså, hvis du lavede 1 sæt, og jeg lavede 5 sæt, så har jeg ikke fået 5 gange så meget ud af min træning, som... Måske kun dobbelt så meget. Altså, du skal virkelig lave meget for at få x mere ud af din træning. Og det skal man ligesom forstå. Det er ret vigtigt. Ja. Okay, det er stadig kun 35. Jeg er stadig stærkest. Nu får jeg lyst til at prøve 40, fordi nu føler jeg, at jeg er mere stabil, så nu føler jeg, at jeg kan trykke mere. Og nu går der lidt ego i den. Ego lifting. 40, så bliver jeg nødt til lige at prøve. Ego lifting.
Yes, jeg er stærkest. Fuck, du havde det skært. Let's go. Nu virker jeg virkelig. Man kan sige, der fik jeg måske kun 4 reps, men man kan sige, at... Du er svag. Hvis man får 4 reps, så kan man lige så godt, så tager man hjem. Altså, alt under hvert fald. Ja. Alt under 5 reps, så giver det ingenting. Nej, det passer ikke. Jeg vil faktisk sige sådan noget sæt. I perioder, så kan sådan noget sæt af 3-4 reps faktisk godt være ret fordelagtigt. Jeg synes, jeg har hørt sådan en SoundCloud-sang, hvor Goggins han tog 200 reps af bænkpres, så det er i hvert fald noget fisk, du lukker ud der. 200 sæt? 200 reps. 200 reps af bænkpres. Det var sådan en motiverende SoundCloud-sang, du ved. Nu bruger du SoundCloud. Ja, jeg bruger altid SoundCloud. Det synes jeg tit, man hører sådan nogle Goggins edits. Jeg må lige finde den og lægge den ind under. Det er meget hardstyle. Det gør jeg også. Og Taylor Swift, det vil jeg godt indrømme, jeg hører også Taylor Swift. White girl hardstyle, det er altså undervurderet. Jeg ved ikke, om det er, fordi der er faktisk mange, der hører det, men tak. Please sig, du ikke får mere end 4 reps. Nej, den kører nemt. Yes. Og tryk. Hele vejen. Nu, der er mere. Og igen. Kom nu. I hvert fald en mere. Og tryk. Kom nu. Min næske, hvad sker der? Hold her. Jeg er ikke sejlet. Jeg kommer til at spænde så meget op i den anden side. Jeg vil næsten være på krampe. Vi laver preacher curl her, og det der lige skal siges her er, nu var jeg så arrogant ovenpå i henhold til at sige, hvem der kunne tage mest. Men jeg er besejret nu, så jeg er ikke mere arrogant for i dag, så du kører bare første sæt. Kom så. Vi er ikke lige for motiverende i den her omgang, fordi der er virkelig mange hernede, så respektable. Lidt Sam Sulek grunts her igennem. Du lyder lidt ligesom Sam Sulek. Jeg ved ikke selv at gå for meget op i det, men jeg håber, der er en eller anden derude, hvis man ser det her, at man lige kan finde ud af at lave et VAR-check på at se, fordi jeg føler faktisk, at jeg kommer længere ned end her Cargo. Så bare lige, hvis du kan finde det, så vil jeg gerne se det. Jeg ved godt, der er mange, der snakker om dyb stræk ned i bunden. Men jeg har det sådan, at når jeg kommer helt ned og strækker, så bliver bicepsens indre momentum så kort, at jeg føler, at jeg taber ret mange reps. Så jeg kan godt lide det med, du ved, at stoppe lige inden jeg kommer helt ned og stræk. Om bicepsen benefitter det sidste stræk, det er jo så det. Det er der en stor diskussion omkring, men ja. Og som I kan se, selvom vi kører biceps her, så kører vi tungt. Og det gælder også triceps og andre enkelthedsøvelser. Selvom man hører mange sige, at det er godt at køre flere gentagelser, når vi kører de her isolationsøvelser, så der er ikke meget, der tyder på, at det er særligt fordelagtigt at, hvad kan man sige, variere sin rep range. Fordi det kommer ned til, når det kommer til at stimulere muskelvækst, der er 2 ting, vi kigger på. Rekruttering af motoriske enheder, og så hastigheden af vores kontraktion. Og der behøver du ikke at lave, hvad kan man sige, plus 10 gentagelser for at få de 2 ting. Altså, for jeg føler faktisk, når jeg laver mange gentagelser på biceps og triceps og nogle ting, det der kommer til at, hvad kan man sige, forhindre mig i at kunne lave flere gentagelser, det bliver måske mere syre og andre ting. Jeg vil sige, at den måde, du finder ud af, om du kan træne hårdt på, det er at finde en stabil øvelse, som træner den forkortede del. Leg extension, preacher curl. Ja, okay, preacher curl, men leg extension i hvert fald. Og så kører den i en lav rep range. Du vil meget hurtigt finde ud af, om det er den der sensationsfølelse af, at du kan mærke mælkesyre, som man nu så fint kalder det i biologi C. Om det er det, der får dig til at stoppe, eller om det faktisk er fordi, at du føler, at du ikke kan producere mere kraft. Det er i hvert fald sådan, jeg synes, man hurtigt lærer sig lidt bedre at kende, om man kan træne hårdt, eller om det er fordi, at biologi C
mælken, den strømmer ind i blodet på dig, igennem musklen, hvad fanden du vil sige. Ja. Prøv det. Find ud af, om du kan træne hårdt. Fordi alle tror, de kan træne hårdt. Og jeg er en af dem, men jeg tror ikke, jeg træner særlig hårdt. Jeg kender folk, der træner hårdt. Jeg træner ikke hårdt. Kom så. Husk det der VAR-tjek, hvis du sidder derude og kan finde ud af sådan noget. Mads. Det kører du nu. 50? Står der ikke det? Er den 50? Ja, jeg tager lige den herfra. Sådan der. Jeg er ligeglad, det skal siges. Hvem end der har opfundet de der fucking flikvægte. Jeg håber ikke, du har et job i dag. Det mener jeg virkelig. Det er noget, man ikke kan bruge gympin. Jeg skulle lige til at sige, jeg har ikke lige en gympin med, men jeg har ikke 3.000 kroners gympins med hjem fra Canada, for ikke at kunne bruge dem her. Og det er nok det, der irriterer mig allermest. Så. Nå, lad os køre her. Lige præcis. Eksplosiv. Ja, tak. Fortsæt. Ja, tak. Og en sidste. Og tryk. Kom nu. Det er en ting, som jeg synes, der er dumt. Det er, at folk, de laver det sidste rep koncentrisk, og så skal den vægt bare ned mod jorden med 10.000 km i timen. Altså man giver bare slip, og så måske endda lige giver en desk med ned på vejen, fordi man er ligeglad med den. Jeg synes, om det giver meget, måske, men jeg synes, man snyder sig selv lidt ud af gratis spænding, ved måske at lade den der sidste ekscentriske efter den koncentriske lige, kontrollere den. Ja. Jeg vil sige, grunden til, at jeg ikke selv gør det så meget, altså fokuserer på at køre langsomt, det er også meget i forhold til, hvilken øvelse jeg kører, men grunden til, at jeg gør det, det er jo fordi, når vi kører den excentriske fase, så er vi en del stærkere, fordi at vi også har nogle passive elementer, der gør, at vi kan producere lidt mere kraft. Så det gør faktisk, at vi kommer ikke til at rekruttere lige så mange motoriske enheder. Så jeg ved godt, der er mange, der siger, at det er den vigtigste del, altså at forlænge musklen. Kigger vi fysiologisk på det, så giver det nok ikke helt mening. Og jeg vil også sige, at det er nok også derfor, vi ser i studier, at det er vigtigt at gå til koncentrisk failure. Det er jo der, hvor vi ser til sidst i sættet, at vi får ret mange flere gains på de sidste, i hvert fald 5 gentagelser. Alt afhængig af, hvor meget træningserfaring man har selvfølgelig. Men det er stadig vigtigt måske at hente lige en lille smule fra den centriske til allersidst, i stedet for bare at smide den ned. Men det er nok ikke så vigtigt, som nogen går og siger der. Lateral raise. Den her, den er nok, der er nok ikke så mange, der har en lateral raise maskine i deres center, men hvis de har, så synes jeg næsten altid, man skal gøre brug af det, bare fordi stabiliteten, den er så god, sådan en maskine her. Du sidder ned, den er tung i bunden, den er også hård heroppe. Du kan satme løfte tungt på den her maskine, så det ser fandme fedt ud, så hvorfor ikke udnytte det? Altså, bare lige for at kode det ned på bro science niveau. Den er god, den er fed. Jeg har ikke prøvet den her før, så det skal jeg ikke lige kunne sige nu. Jeg har prøvet den meget fra Hammer Strength, og det er nok min yndlingsmaskine all time af alt, sådan nogensinde. Er det, hvor du holder herude, eller hvordan? Nej, det er basically den samme maskine, den ser bare lidt mere clean ud. Så jeg ved det ikke, lad os prøve. Det vi plejer at gøre, som jeg tænker vi begge gør, uden de har snakket om, vi tager sådan lige et følersæt for at se, hvad vægten skal være, hvis vi ikke lige helt kan huske det fra, at vi har noteret det engang. Som sagt, jeg har ikke prøvet den her maskine før, så jeg ved det ikke. Det er rigtigt. Altså, jeg kan godt lide det med, at hvis jeg er lidt i tvivl, hvis jeg kører en øvelse, som jeg ikke kører særlig ofte, eller jeg laver det på et tidspunkt, som jeg normalt ikke vil lave den. Det vil sige, at nogle gange så kan det være, at jeg laver en øvelse første træning, men hvis det så er, at jeg laver den senere hen i træningen, så kan det måske være sværere at vide, hvor meget skal jeg på, fordi du er mere fatigued. Så kan jeg godt lide at lave de her følersæt, hvor jeg bare lige måske finder en vægt, der måske er lidt lavere, end hvad jeg forventer, og så bare laver en med 2-3 reps, bare lige for at føle, og så stopper mit sæt der, bare for ikke at akkumulere mere fatigue, for der er ingen grund til at lave for mange gentagelser, hvis jeg føler, at det er for nemt. Ja. Så vi prøver. Det er meget passende. Jeg venter bare lige et forsøg. Lige præcis. Og det er en tung maskine, den her. Okay, det er fandme også tungt, du kører. Så bare lige, mens vi lige får kaldt vores sæt her, så læg lige mærke til, at der står 2-1. 2-1.
Stærkt. Jeg bliver nødt til at prøve fuldstæk-maskinen. Og for nogle så er det jo imponerende. Men i den her kontekst, så er det lidt svært at sige. Men 2-1. Vi går efter 2-1. Jeg tror også, din Dells det er strong point, er det ikke? Det vil jeg jo selv, det er jo derfor, du tager det. Giv mig den her. Vi kører. Full stack, hold da kæft. Det har jeg ikke set. Jeg har ikke set nogen full stack den her før. Hold da kæft. Og tryk. Og igen. Kom nu. Hele vejen. Yes. Og en mere. Hele vejen. 5 effektive reps. Men en ting, man ligesom ofte lige kigger ud fra i henhold til at sige, hvor man skal sidde på maskinen. Finde omdrejningspunkt, finde rotationsaksen på maskinen. Det er den her, jeg så overhovedet kan dreje på, sjovt nok. Det tror jeg ikke er meningen. Der vil jeg gerne have mine skulder. Når han er op, ud med det. Fordi du kan også se skulderen som en form for rotationsakse, sjovt nok. 91 kilo lateral raise. Altså normalt, så har jeg faktisk ret nemt ved at fuldstændig de her Nautilus pinloaded maskiner, men den her, der har jeg fandme et stykke vej. Det er også lidt det der nederen ved at fuldstændig maskiner, det er jo at, og du ikke kan bruge gym pins, du bliver nødt til at køre mega meget unilateralt lige pludselig. Og det mange de glemmer, det er at ens træning kommer bare til at tage meget længere tid, for du skal stadig have pause mellem dine sæt, som vi nævnte tidligere. Ja, så må man finde et nyt gym jo på et tidspunkt. Stærk. Jeg kører op igen, fordi jeg er ikke særlig høj. Ej, det passer ikke, men du er ret høj. Sidder den her. Og som sagt, vi kører ikke lige helt igen, fordi jeg er stadig træt. Men som sagt, det her er jo sådan lidt vores start på YouTube og sådan nogle ting. Og vi bor stadig lige på en god dag, hvor der ikke er færdselsuheld på motorvejen 1,5 time fra hinanden. Aalborg Aarhus. Så det er også lige for at sige, det er ikke altid, at vi kommer til at filme sammen. Men som udgangspunkt, så sker det en gang imellem. Og så må I jo så nøjes med at se videoer fra os separat i mellemtiden. På samme kanal, godt nok. Men hvis folk de har sådan nogle idéer, hvis det er noget, de gerne vil se, så skal man bare skrive det i kommentaren. Så får vi kigget på det. Det kan også bare være, hvad vi går og spiser i løbet af en dag. Ikke fordi man skal gå og kopiere, hvad vi spiser, men bare være vores tanker i forhold til en næringsrig kost osv. I skal faktisk ikke gå og kopiere, hvad det er, jeg spiser, fordi jeg føler lidt. Jeg kan faktisk godt se, hvad du spiser på planen. Det kommer også, men helt seriøst. Jeg bliver nødt til aktivt, der hvor jeg bor, at gå ud om morgenen, når tilbudene kommer, for at sørge for, at jeg faktisk når at få det. De der avocadoer, æg fra Coop, de er blevet ribbet, og det er alt sammen fucking Rasmus' skyld. Patgrisens skyld. Så jeg stopper med at gå på grund af patgrisen. Jamen det har jeg jo forstået. Det er som om alle de der gule mærker, de er bare væk fra morgenen af. Jeg ved ikke, om han har lavet sådan et firma, hvor han ansætter folk, der går ud og henter alle de der tilbud. Jeg ved det ikke. Der er meget snak om top- og back-office lige for tiden. Men her kommer en rigtig bro af back-office. Fordi jeg fik 5 for fuld. Jeg får ikke 5 igen. Det gør jeg ikke. Så jeg kører lidt længere ned. Og så er altså, ideen her, at jeg stadig får de der plus 5. Ja, og der er ikke noget galt i at få 4 effektive reps i den forstand, eller en 4M. Men det er ikke lige der, jeg er lige nu. Så man kan sige, at der er egentlig ikke nogen fancy grund til at lave et backup set. Det er bare mere det her med, at det giver dig flere muligheder for at lave progressive overload. Så det er ikke fordi, der er en magisk årsag til, at man laver dem. Det er bare fordi, at for det første det er fedt at få lidt variation, men ellers er det bare at give sig selv flere muligheder for at lave noget progressive overload. I præcis. Og tryk hele vejen op. Ja, tak. Og igen. Kom nu. Yes. Og igen. Op. Kom nu. Tryk. Yes. Og den sidste. Kom nu. Tryk for helvede. Jamen, nu har vi faktisk filmet i måske 10 minutter, men vi glemte sgu at trykke optag. Sådan er det, når man er ny på YouTube. Men det vi kører her, det er en J-Am Press. Og man kan sige, det gode ved J-Am Press, det er, at når vi kører ned på den her måde, så kommer også til at være et element af noget skulderekstension, som gør, at vi tager lidt
det lange hoved ud af spillet på grund af noget, vi kalder aktiv insufficiens. Så det kommer til at være mere det laterale medialhoved, der kommer til at arbejde her. Vi startede lige med at lave et følersæt, bare lige for at se, hvordan den føles, fordi det er ikke så tit, jeg kører den. Og jeg ved ikke, om gamesprofessoren kører den så lidt tit, men hvis han gør, så er det i hvert fald ikke på det her smælstativ. Lige præcis. Og tryk! Kom nu. Jeg tror lige, jeg vil nødt til at gå ind og spot her. Den er tung, ikke? Den føles virkelig tung. Ja. Vi snakker også lidt om før noget med at køre den bandet eller reverse bandet, fordi så du gør toppositionen hårdere. Det der er med, når vi ikke har band på, den bliver faktisk mega tung hernede i bunden, som gør, at du faktisk måske taber nogle reps. Jo, jeg kørte J-Press til daglig, men, ikke på så et lortestativ her, det sagde jeg ikke lige højt, men det er et lidt lortestativ. Først og fremmest, så er det ankle, og det er ikke fordi, man ikke kører J-Press på det. Ja, ankle, det vil sige, den går lidt skot til. Ja. Jeg plejer at kunne, banen, ikke, jeg baner den ikke for bunden, jeg baner den for top. Forstået på den måde, at jeg er for doven til at bane den i begge sider, fordi så skulle jeg hive en dumbbell over banen den i hver side, så det jeg gør daisy-chaineren på toppen. Og gør den. Normalt gør det, at hiver sådan en her frem, og så sætter den på her ved toppen. Stangen. Skal vi prøve den frem? Jeg bruger nok den grønne, Okay. men princippet er det samme. Fordi hvis jeg ikke har det, så bliver jeg begrænset af min evne til at få den op ad bunden. Og det er også egentlig derfor, jeg smidt dem her på. Det skulle hjælpe mig en lille smule med at opnå den effekt i at sige, at den bliver lidt lettere i bunden. Men det er ikke så, man kan ikke mærke det så meget. Man kan sige, at tricepsen, især det laterale og mediale hoved, har også rigtig fin leverage op i toppen. Så hvis du fejler i bunden, så kommer du måske til at tabe ret mange effektive reps op i toppen. Hvilket vi gerne vil have med. Jeg er mega chest-dominant i mine presøvelser, så det jeg gør i forhold til, hvad du gør, det er, at jeg kommer til at holde mine albuer længere oppe, så der kommer ikke til at være lige så meget ekstension i skulderledet i min J-press. Som nok også gør, den bliver en lille smule hårdere, fordi jeg kun har mere et led at arbejde med. Men det er også bare fordi, hvis jeg kommer til at komme for langt ned her, så ved jeg bare, at mit bryst kommer til at overtage bevægelsen. Hvilket jeg gerne vil undgå, fordi jeg vil gerne træne triceps. Det er til at sige, for rigtig mange, så betyder det ikke så meget. For herover, som allerede har et ret pænt patværk. Sådan er det, når man har prioriteret bryst i så mange år. Ja. For mig, der gør det ikke noget, fordi mit bryst må også godt blive lidt større, men jeg ved, jeg kan mærke, og jeg er ikke i tvivl om, hvad det er, der gør, at jeg fejler det her sæt. Det er min triceps. Så det er lidt en indirekte stimuli til mit bryst, som jeg ikke har så meget imod. Så prøv at lægge mærke til, hvor langt han kommer ned med hans, kan man sige, albuer. De kommer ikke lige så langt ned. Jeg har så en rigtig pæn højde til de der albuer der. Super fint. Kom så. Ja, han har det. Nå. Det er godt at have en spotter på J-press her, fordi jeg kunne også godt bruge den her som en slags safety, når jeg kører øvelsen, men så kan jeg ikke komme lige så langt ned. Så hvis man har en spotter, så vil det være lidt mere ideelt. Men mindre man selvfølgelig kan indstille sit smælstativ sådan, at den her, den redder en lige inden man rammer ens ansigt. Det er en meget individuel øvelse i henhold til at sige, hvor du holder i henhold til, hvad der føles rigtig dejligt for dine albuer, eventuelt også skuldre. Hvem er det, der siger det så fint? Fuck around and find out. Lige med den her øvelse, så prøv nogle forskellige ting. Selvfølgelig er der nogle ting, du lige kan tage med i mente, men som udgangspunkt prøv nogle forskellige positioner i henhold til at sige, hvor det er, du har, hvor langt du har ind på stangen og sådan noget, og så hvor du tænker over, kommer ud, sådan ting. Så der er bare nogle øvelser, hvor du bliver nødt til at prøve nogle ting af, før du finder ud af, hvordan du skal køre den selv. Fordi der er selvfølgelig nogle guidelines, man kan holde sig indenfor, men det kommer til at være forskelligt fra person til person nogle gange. Så vi kører noget, det sidste øvelse, vi kører noget single arm hammer curl med dumbbell. Der er nok mange, der tænker, det tror jeg faktisk ikke, vi har snakket om, hvorfor vi kører meget single arm. Man kan sige, der er flere fordele i det. En af dem, det er jo bare det, at du kan vinkle dig på en mere, hvad kan man sige, nu gider jeg ikke bruge ordet for meget, men en mere optimal måde nogle gange, i forhold til, hvad der føles bedst for dig. Men også bare, at når vi kun træner en side i gang, så vil al rekruttering i forhold til motoriske enheder, det vil gå til kun den ene side. Så især hvis man har et weak point, så kan det godt være en god idé at lave lidt mere single arm. Jeg tager det der klamme elbow sleeve fra starten af, fordi når jeg gør det her, så holder jeg helt op i toppen af dumbbell.
sådan det ikke er grebet. Ja, det er faktisk ikke tænkt. Og det gør fucking ondt i mine tommelfinger. Den er så ødelagt efter. Især når vægten bliver tung. Ja. Og så jeg begynder at putte den her på, og det virker fantastisk. Normalt så vil jeg faktisk hellere gøre det her på en pull-down, men pull-down-maskinen i det her center, den er ikke lige den bedste til det, så derfor kører vi den på en preacher. 24. Er det tungt? Det ved jeg sgu ikke. Jeg kan ikke vurdere, om jeg synes, det er tungt. Det er bare det, man kører med. Men igen, nu tæller vi ikke mere biceps med som vundet, fordi jeg har vundet 2-1 i skulder og i triceps. Så ikke flere bicepsøvelser, det tæller vi ikke med mere. Så der står faktisk bare 2-1 til mig. Kom så. Det ser nemt ud. Nemt. Nogle partials slynget ud i bunden der. Der har været en del, der har spurgt mig om sådan ting, der er kommet i min taske, fordi jeg engang lavede en video om, hvad jeg havde i min taske. Og jeg havde virkelig mange ting. Jeg har alt i min taske. Nu er det bare lige, fordi den var der. Jeg har den her super gamle parkeringsbøde fra godt et halvt år siden. Ej, det passer sgu ikke. Hvad? 3 måneder siden måske. Så igen, det er bare for at sige... Det ved jeg ikke, hvad jeg prøver at sige. Jeg har alt i min taske. Ja. Hvor var det henne? Det var i Thisted. Du får den lige, fordi jeg vil til at køre. 900 næsten. Det er dyrt. Skæg. Lige præcis. Så fordi vi laver en hammer curl her, så vil vi gerne lige helt op. Og fortsæt. Yes. I hvert fald en mere. Kom nu. Ja tak. Hele vejen. Ja tak. Jeg nægter at tro på, at det så pænt ud. Men igen, vi har altså begge kærester, så det gør ikke så meget. Det gør ikke noget. Men hvis man begynder at judge folk for, hvordan de ser ud, når de presser sig selv under træning, så skal man sgu kigge lidt indad. Det kan godt være, at vi kun har lavet 5 øvelser, men igen, vi har også lavet meget unilateralt arbejde. Så hvilket man også skal tælle med oveni. Altså, det kan godt være, at vi kun har lavet, lad os sige, hvis vi kører en single arm, eller single arm hammer curl, at det kun er 2 sæt til hver side. Men i mit program tæller det stadig med som 4 sæt i alt egentlig. Kom nu. Yes. Ja tak. Kører vi en mere svar? Jeg behøver ikke fucking høre det. Jeg ved godt, jeg snyder, så jeg gider ikke engang høre det. Altså. Er vi ikke enige om, man kan godt blive måske lidt for overfokuseret på teknik nogle gange? Jo. Altså jeg ved godt, man skal gøre det ordentligt. Det er jo fordi, jeg skal kaste rundt med vægten. Men jeg tror, der er mange, der bliver lidt for overfokuseret. Fordi jeg ved især på TikTok, det er rigtig populært for nogen at lave sådan en video med, at man altid skal sørge for, at teknikken er on point, hvor man er sådan... Jeg synes, der er lidt et spektrum til det. Helt enig. Det er spektrum. Fordi igen, skal du have en muskel til at vokse, det er mekanisk spænding det handler om. Du skal selvfølgelig prøve at standardisere det så godt som muligt, men nogle gange så tror jeg, at mange de glemmer lidt at presse sig selv, hvis de bliver overfokuseret på et bestemt tempo, eller... Undskyld, jeg gaber. Ja, der er en, der skal have mere koffein. Det er for sent på dagen til koffein, vil jeg lige sige. Hvor var det, jeg lige ville hen af? Det er fordi, jeg undgår koffein efter de første 4 timer, jeg har været vågen. Og nu er klokken over 12, så for sent. Nå, jeg skulle lige så smide min telefon i din taske. Ja, det. Endelig. Kom med den. Jeg vil lige sige, ja, jeg snyder meget den her. Men det er fandme også uvandt for mig at køre det på den her. Jeg plejer at køre det på en let pull-down. Og jeg kan ikke lige helt, altså, det føles bare anderledes. Det føles ret koldt. Det føles underligt at presse hele armen ind i sådan helt overflade frem for et punkt.
Ja, tak. Jeg kan ikke mere. Jeg skal også være den. Træt og sulten. Sulten er stor. Det er ikke godt at være sulten, når det er sådan en træning. Træner du underarm? Altså, jeg træner faktisk meget underarm på et tidspunkt, fordi min underarm er nok det største weak point på min fysik. Og det er sjovt, for jeg burde jo egentlig fokusere mega meget på det, på grund af det, men jeg er bare for demotiveret. Så det eneste, jeg kører som træner nok underarm, det er nok en form for hammer curl. Ellers så det er ikke særlig meget. På tværs af mit split, der kører jeg underarm 4 gange. 4 gange? Det er rigtigt. Jeg har Kan du godt nå at restituere for det? Jeg har unilateral brachioradialis, jeg har bilateral brachioradialis, jeg har flexion, og jeg har ekstension. Jeg skal have nogle kæmpe underarm. Men der er jo nogen ude, der siger, at man ikke kan råbe dem ligegyldigt, hvor meget han træner dem. Så. Jeg tror, der er en delvis sandhed til, at calves, underarm og sådan noget, det er nok mere genetisk for de fleste. Men jeg tror også bare, det handler om, at hvem har lige prioriteret sådan noget som underarm som noget af det første i deres program i længere tid. Men ellers så var det. Men jeg tænker, hvis folk de har nogle spørgsmål, så skal de bare fyre dem nedenunder, fordi det er altid rart at have nogle emner at kunne tage op. Også hvis det er lidt kontroversielt måske inden for træning, eller det kan også være kost, eller alt muligt. Så bare fyr dem. Og husk lige også at gå og like og følge og sådan noget, fordi så vi ved, det er, at folk de gerne vil se mere af det her. Der er sgu ikke meget at sige til det.